tabt. Men jeg vil alligevel forsøge at gøre mit bedste nu her. Tusind tak, fordi jeg måtte komme her og levere hele indblik i det arbejde, der er foregået indtil videre. Det er jo rigtigt, som Christina sagde, at der er utrolig mange mennesker, der har været involveret i det her arbejde og stadigvæk er. Og giver deres velkvalificerede indspark til det, mange af jer i dag. Og I vil jo så også have den mulighed at komme med en masse indspark til det her. Når jeg understreger betydningen af det, så er det ikke bare for at fastholde jeres engagement i den hele dag, så er det fordi, at en af de centrale pointer med det her arbejde, og som den første point, jeg vil understrege, det er, at en læreplan, jo selv sagt, den kan noget i sig selv. En læreplan kan i bedst kan se, hvad er redskabet ude i den daglige pædagogiske praksis. Så hvis det er således, at det pædagogiske personale og dagtilbudssæderne ikke oplever, at det her er noget, man kan bruge til at kvalificere dagligdagen, hvis I ikke oplever, at det er vigtigt, så får læreplanen ikke nogen betydning. Så derfor er jeres indsparing ekstremt værdifuld. Jeg sidder mange af jeres kolleger i processen og har gjort det hele tiden, men det er også vigtigt at få mange kvalificerede indspark. Vi fik rigtig mange sidste fredag i Bellacenteret, så I er under pres, vil jeg sige. Men jeg er sikker på, at I kan gøre det lige så godt og give noget lige så værdifuldt tilbage. Men altså en af pointerne med det her arbejde har sådan set været at sige, at det skal være noget, som kan bruges ude i den daglige pædagogiske praksis. Det er ikke et styringsredskab for det centralpolitiske eller forvaltningen. Det er et pædagogisk refleksionsredskab. Det er helt afgørende. En anden vigtig pointe, som jeg også vil understrege indledningsvis, det er, at som arbejdet i Marskolen stod frem, så var der en, som meget ved, der sagde, at når vi sådan følger børnene, så kan vi se, at de kommer med en vis appetit på livet. De fleste af dem, når de er i dagtilbud. Så man følger undervejs, så kan man se, at de stille og roligt mest af motivation, også når de kommer i skolen. Nogle af dem gør det i hvert fald. Det kan skyldes, at de bliver ældre. Det kan faktisk også skyldes, at skolen kan lære rigtig meget af den måde, dagtilbudene i Danmark fungerer på. Når jeg siger det, så er det fordi, man tit taler om overgange mellem dagtilbud og skole. I mine øjne skal man tale om sammenhæng, man skal lære til at være med hinanden. Men det er også fordi, at jeg tror, at man i de danske dagtilbud har noget unikt. Det er netop ikke bare førskoler, som Rasmus også var inde på. Og det har været vigtigt for os at fastholde og understrege det unikt. Og prøve at stå det frem, faktisk, i forhold til de her læreplaner. Det er noget, jeg vil komme tilbage til lige om lidt i forhold til pædagogiske. Men i Danmark kan vi noget, som vi ikke skal smide ud med badevand. Den tredje, jeg vil sige, det er, at vi heller ikke skal smide børn ud med badevand. Og det, der er helt, helt afgørende for det her arbejde, det er, at det drejer sig ikke om at fastsætte mål for det enkelte barns læring, eller for børnens læring. Læring bor ikke inde i det enkelte barn. Vi forsøger at sætte fokus på miljøer her i bred forstand, og Stine var inde på det indledningsvis. I det samme folk, der er sådan forsøgt at blive mere præcis omkring. Men det er dem, der skal undersøges, udvikles i forhold til at undersøge børn. Så det er ikke et spørgsmål om at sætte læringsmål for det enkelte børn. De tre pointer synes jeg er vigtigt at understrege, og lige så vil forsøge at sige noget omkring nu, det er, hvordan er det så arbejdet i mastergruppen, har forløbet indtil videre. Jeg prøver at sige det mere omkring det der pædagogiske grundlag. Hvad er det for en vision for de danske dagtilbud, vi har forsøgt at stå frem? Hvad er det så for måder, læreplanstemaer kan udfolde sig på? Det er jo arbejdet, der foregår lige nu, så jeg kan sige noget om det i det her forsøg, jeg har lukket over, men I kan ikke sige noget om det bagefter. Og så afslutningsvis, så vil jeg prøve at sige lidt omkring, hvordan kan man så holde fokus på arbejde og også styrke evaluering osv. Og jeg vil prøve at inddrage nogle af de nationale og internationale erfaringer, som vi også har forsøgt at stå på i det her arbejde. Christina er også inde på indledningsvis. Man står jo faktisk med de eksisterende pædagogiske læreplaner på et rigtig godt grundlag. Altså, da de kom frem for rundt 12 år siden, der var ikke sådan, at folk stod med hænderne op over hovedet. Men ret hurtigt, så er det noget, som de forskellige dagtilbud har taget til sig. I hvert fald, hvis man følger de nationale evalueringer af det. Så er det noget af det, som man synes har været med til at styrke. Det, man kan sige, egentlig er en pædagogisk afdeling. Den blev synligere ude for den pædagogiske personale og lederne. Man synes, at de her
læreplaner har været et godt redskab til at synliggøre præcis det forhold med. Og det synes jeg sådan set måske er en af de vigtigste pointer fra de nationale evalueringer, at det har været et redskab, som man har taget til sig. Så er det rigtigt nok, som ministeren også var inde på, at der rejser på nogle forskellige typer af udfordringer, hvor man så kan sige, kan man så styrke det yderligere? Kan man arbejde videre med de her positive udviklingstræk? Og der er det rigtigt, at hvis man ser på evalueringerne, så det, der beskrives som centralt i læreplanerne, det er selve aktiviteten. Og det er også voldsomt afgørende, at aktiviteterne er i bred forstand, både dem, der er planer, dem, der også er spontant, og dem, der er rutinebrede. Aktiviteterne er det centrale, men kan man gøre noget, så man netop også styrker, at aktiviteterne også bliver evalueret i forhold til, hvordan vi så kan udvikle miljøerne fremadrettet, hvis der er behov for det eller andet. Det er et af de aspekter, man kan sætte i spil i forhold til det her arbejde. Der har også været spørgsmål om, Rasmus var inde på det også, om børn er så særligt behov, vi master kalder de børn i udsatte positioner, kan man styrke og understøtte de her børns udvikling gennem erfaringen, og kan man ligesom gøre det sådan et gennemgående perspektiv i arbejdet med tilhængen. Det er jo rigtigt, at mange børn, der er opmærket tit på livet, er nysgerrige, vil gerne udforske. Vi ved også, at nogle børn, som har nogle udfordringer i forhold til det, og kan man undersøge dem på gode og velkvalificerede måder. Og egentlig så kan man sige, jamen, der er selvfølgelig nogle forskelle i en kommunal tilgang, heldigvis kan man sige. Der er nogle forskellige udfordringer, ud, det er også aktivt dagtilbud med de børn, der er der, hvad de hjem, de kommer fra. Og derfor skal man ikke have sådan en one size fits all, men kan man have en national diskussion med, hvad er det gode, hvad er det kvalitet i dagtilbudene, så i virkeligheden er, hvad er det, der understreger, det er jo ligevel i danske dagtilbud, som præcis gør, at de ikke eller de er noget mere end bare første. Det er nogle af de ting, som vi har taget op, og med dem en række andre forhold, som forældre samarbejder og lignende, som vi har vendt tilbage til. Det er nogle af de nationale evalueringer, nogle af de udfordringer, de har peget på. Så kan man sige, hvad er så udfordringerne? Men det er, hvordan vi så forsøger at formulere en eller anden form for pædagogisk vision for de danske dagtilbud. Noget, som vi alle sammen går og snakker om, børnesyn og børnefællesskaber, vigtigheden af spontane leg, men som faktisk ikke står specielt stærkt formuleret i de eksisterende læreplaner, men jo selvfølgelig i det daglige arbejde i dagtilbud. Hvordan giver vi vejledning og respekt for landets kompleksitet? Altså, vi arbejder jo med et redlæringsbegreb, som det allerede sådan set eksisterer i pædagogiske læreplaner. Der er det ikke bare et spørgsmål om at undersøge børns formative læring. Det er også et spørgsmål om at undersøge deres personlige udvikling, deres sociale udvikling, emotionelle forhold osv. Hvordan kan man lave en læreplan, som netop undersøger den bredde, der er i selve læringsbegrebet? Politikken havde jo nylig en undersøgelse, hvor de fik omkring 20% af alle børn, der var klasseledere i en sal, som pegede på, at der måske var meget fokus på børnens kognitive sider. Men det kan man i hvert fald sige, jamen det er i hvert fald ikke læreplanernes skyld, for det har netop det brede læringsperspektiv, men det kan jo selvfølgelig være måderne, hvorpå det vil være implementeret, der kan holde nogle problemer. Men her har vi altså et bredt læringsperspektiv, og også et bredt læringsperspektiv i forhold til dagligdagen derude, i forhold til læringsmiljøerne, som netop ikke bare har nogle planlagte aktiviteter, men er spontant opstået situationer og rutiner. Hvordan kan man lave læreplaner, som i en eller anden udstrækning understøtter, at miljøerne er så brede, som de skal være i dagtilbuddene, og også et læringsbegreb, som her er placeret tematisk. Og endelig, som jeg har været inde på, hvordan laver vi nogle læreplaner, som kan bruges ude i den daglige pædagogiske praksis af personale og ledere i relation til at udvikle læringsmiljøer. Så noget af det, som vi så har forsøgt at formulere, er måske noget af det, man kan kalde en pædagogisk vision, eller i hvert fald et pædagogisk grundlag for arbejdet med børnens udvikling og læring, og som noget, der skal binde læreplanstilgangen sammen, og som for mig at se, er noget af det allermest centrale, og måske mere centrale selve temaet i virkeligheden. Og der har vi delt op nogle forskellige afsnit, I kan læse det i noget af det materiale, jeg har fået i dag, og det bliver jo selvfølgelig indimellem lidt kunstigt, fordi når man taler om børnesyn, så er det svært ikke også at få
forholde sig til næringssyn, børnefællesskaber, vigtigheden af spontan leg og så videre. Men her er det alligevel ikke i nogle afsnit for at tydeliggøre nogle forhold. Og det bruger selvfølgelig på børnesyn, hvor det her bare har en værdi i sig selv, og som er ufattelig vigtigt at fastholde. Og også det her børn er redskaber af egen læring. De kommer med en nysgerrighed, som skal understøttes. De vil gerne udforske verden og livet og relationerne. Og vi ved også godt, at der selvfølgelig er nogen, som også har nogle udfordringer, og hvordan kan man støtte dem. Men det børnesyn, det at være barn, at det har en værdi i sig selv, er helt afgørende. Så er der selv bemærkningsmiljøet, som hvad skal man sige, har været det mest betydningsfulde for arbejdet. Og som lærerplanerne i virkeligheden skal undersøge. Og man kan sige, at et læringsmiljø består af en række ting. Der er nogle strukturelle forhold, der er nogle fysiske rammer i dagtilbuddet, der er personale med nogle kompetencer. Og der er selvfølgelig nogle aktiviteter. Nogle, der også står spontant, nogle, som er planlægger, nogle, der er rutinebredt. Og hvordan kan læreplanstemaerne begge de strukturelle forhold sammen med de aktiviteter, så de på bedst muligt vis understøtter børnens udvikling? Det er noget af det, som læringsmiljøet omkring. Og det er det helt afgørende for, hvorvidt børnene udvikler sig og lærer. Og derfor skal der præcis være fokus på det. Og man skal forsøge med det her redskab i hånden og sikre sig, at man kan skabe læringsmiljøer og højst muligt kvalitet med den viden, at man selvfølgelig ikke kan det gennem et læreplansarbejde. Så har vi nogle betragtninger omkring det gode børneliv og fokus på dannelse, som måske ikke har stået ret tydeligt i de eksisterende læreplaner. Og der er selvfølgelig nogle normer og værdier, vi har henvist til FN's børnekonvention, men det arbejde med dannelse ude i en daglig dagtilbudskontekst, det er jo at leve det, at børnene får lov til at træffe beslutninger, får lov til at træde ind i fællesskaber, får lov til at træde ud af dem igen, får lov til at fastsætte deres egen grænser og være med til at karakterisere de redskaber, som vi også lever på. Og på den måde er dannelse noget, man lever. Hvis dannelse, eller for den sags skyld læring, kører i parallelspor med personlig udvikling og børnens udvikling, så sker der hverken læring eller dannelse. Det er kun, når de forhold kombineres og forenes, så får en betydning for det levede liv, at man kan tale om læring og dannelse. Og det tror jeg er noget, som dagtilbuddene er rigtig gode til på hjemme, og som vi gerne fastholder fuld. Så er det leg, som har en værdi i sig selv, og også en spontane leg, som har et formål i sig selv, og som skal have lov til at udleves. Men selvfølgelig også, når man tænker læring, så er der også gennem egen aktiviteter, når børnene indfanger skovbundsdyr gennem fælder, eller leger med vinden igennem og sætter drager over på den måde for at vide noget natur. Man hele tiden har en legende tilgang til læring, men også at legen har en selvstændig og særskilt værdi. Noget af det, som man kan se i dagtilbud, er præcis, at det pædagogiske personale tit ofte befinder sig i udfinder af periferien af lejen, går ind og guider den bestemte retninger, når eksempelvis børn skal understøttes på bestemte måde. Så det er en utrolig vigtig omgangsform for fastholde. Så har vi sat fokus på børnefællesskaber. Det er, at vi præcis siger, at børn udvikler sig godt, når de har en relation med andre, som også er anderledes end dem selv, når de har en positiv relation med andre børn, eller voksne, og voksne. Og præcis det er måske helt afgørende for børn i udsatte positioner. Vi taler om tidlige indsatser, betydningen af tidlige indsatser, men tit ofte tegner der sig et billede af, ikke i forhold til Rasmus-serien, men tit ofte på den måde, at tegne sig medierne af, at tidlige indsatser er forbundet med sådan kognitiv udvikling af det. Men hvis vi ser på for eksempel børn i udsatte positioner, så det at indgå i fællesskab, det at få positive relationer sammen med børn, har utrolig meget betydning. Ikke bare for deres dagligdag i dagtilbuddet, men også for at tage deres videre færd gennem uddannelsessystemet og gennem livet i almindeligheden. Så det at fokus på børnefællesskaberne og sikre den ramme, og sige, at når vi skal understøtte børn i udsatte positioner, så er det ikke nødvendigvis at tage dem ud af fællesskabet. Så er det fastholdt dem i fællesskabet, præcis som en af de andre forhold. Og så kan man også den vej igennem selvfølgelig være med til at understøtte en lang række af de udfordringer, som vi også oplever i skolen med mobning og så videre. Så er der selve læringsbegrebet, som jeg ikke behøver at gentage her, er i bred forstand, og ikke kun et spørgsmål om at understøtte de kognitive udvikling, det er det også, men det er de emotionelle, sociale
og så videre udviklingstræk. Så det er et bredt læringsbegreb, og også et læringsbegreb, som indeholder nogle af de elementer, som Rasmus var inde på med fordybelse og vedholdenhed, men også i forhold til at gøre det samme med andre. Det at fastholde det som element i børnefællesskaberne er meget afgørende. Så er der nogle andre elementer, altså selve forældre samarbejder faktisk også inde på det betydningsfulde hjem. Altså hjemme er den mest betydningsfulde kontekst overhovedet, og derfor er det selvfølgelig vigtigt at styrke det her forældresamarbejde. Og der er en rent formel del af det i forhold til forældrebestyrelser. Der er ikke sådan nogle systematiske evalueringer af det, men noget af det, som nogle mindre evalueringer regner på, er, at da forældrebestyrelserne taler sig ikke meget om aktiviteter, man må måske træde skridt videre og sige, hvad har de aktiviteter så rent faktisk betydet for børnene? Og man må måske sige, hvordan man så også eventuelt vil udvikle den fremrettige afsnit. Men det centrale i forældresamarbejde er måske i virkeligheden det konkrete forældresamarbejde udenom om de formelle bestemmelser. Altså, hvordan kan man lave forældresamarbejde, som i princippet også understøtter, at forældrene jo er lige så forskellige som børn. Og derfor kan man ikke have sådan et ensartet model for forældresamarbejde, men i alt set have nogle forskellige måder og også give forældre gode råd i forhold til, hvordan de kan undersøge deres børns udvikling på forskellige vis, uden at se sådan nogle deciderede forældretræningsprogrammer, som man kender det fra andre. Så er der børn i udsatte positioner. Det har jeg været inde på, og der er blot tilføje her, at for os er udsatte jo dynamisk, at man kan være udsat i nogle positioner. Men ikke nødvendigvis i alle, for man kan have nogle udfordringer og rent socialt, men være godt rustet og rent kognitiv. Og så er der nogle børn, som er udsat i rigtig mange positioner, og det er selvfølgelig også der er meget fokus på her. Så det, jeg har forsøgt at tegne i det her, der minder med mest af alt om en blomst, det er så at sige, hvordan kan de her elementer egentlig være det, der binder læringstemaerne sammen? Og her har vi tegnet de seks eksisterende læreplanstemaer ind, og de kan jo så nok ikke i antallet, men i hvert fald i årsagsform og indhold osv. ændrer sig, det vil jeg vende tilbage til. Men hvordan kan man med det her pædagogiske grundlag i hånden sige, at det virkelig er noget af det, som binder arbejdet sammen i den daglige pædagogiske praksis, og kan være med til at undersøge udviklingen af læringsmiljøerne, når man arbejder med de her forskellige temaer. Så hvis vi så ikke ser på temaet, Så er de jo nedskrevet, som sagt, med de eksisterende overskrifter, der pågår at arbejde i arbejdsgrupper, rigtig mange diskussioner, og arbejdsgruppernes, hvad skal man sige, ramme er at udfordre de her temaer. Der sidder nogle arbejdsgrupper, som består af pædagogisk personale, ledere, forskere, undervisere, alle mulige typer af profiler, med de erfaringer, de har fra deres daglige praksis, og den viden, de kommer med, jamen, så vil de kunne udfordre temaerne, overskrifterne, indholdet, og så videre. Så de kan altså forandre sig. Og noget af det, jeg kan sige, er sådan lidt, hvordan diskussionerne pågår lige i øjeblikket. Der er selvfølgelig et tema omkring natur- og naturfænomener, hvor at børn skal have mulighed for at opleve og forvide nogle forskellige typer af natur, uanset hvor de kommer fra, men også kan have et forhold til naturen, hvor de får lov til at udtrykke deres følelser og oplevelser, hvor de også oplever voksne, der viser et respektfulde forhold til naturen. Begge sider. Måske kommer der endnu mere fokus på selve udlivsdimensionen af det her. Vi har i øjeblikket besøg af en masse kineser. Vi er helt vilde med de danske børnehaver. Børnehaver og plejehjem går så varmt rød i Kina. Vi har problemer med at sælge skoler. Eller ikke sælge, men sælge ideen. Jeg tror, salen er til stede, så vi må ikke sælge. Men altså, de er helt vilde med danske børnehaver. Og plejer jo fred med det sidste i den her sammenhæng. De synes, det er helt fantastisk, at danske børn kommer på ski. Altså, det er jo, så det der, lige den der outdoor ude i simulation, er noget af det, som man er meget optaget af, når man kommer hertil og oplever det danske, der er opsigt ud. Der er kulturelle udtryksformer og værdier, som selvfølgelig både er de indtryk, børn får, både igennem billeder ting og så videre, og de, ikke mindst de udtryk, de selv er med til at virke i tegninger og samtidig ind i vores sprog, de udtryk, de giver gennem kroppen. Så selvfølgelig er der nogle
der er nogle kulturelle normer, hvad de er med at, at lade børnene udleve dem gennem de udtryk, de selv kan komme med, er noget af det, som er som afgørende, og som formodentlig også vil blive meget understreget i forhold til det her tema. Og selvfølgelig forhold omkring det digitale, noget af det, som også har været debatteret, det er, at vi skal have virkeligheden, så børnene i dagtilbudene er lov til at bruge iPads. Er det ikke bare fordi, det er også, så er det et frirum, der skal man bruge iPads, som ser, at deres alle bogstavene. Men det, der er centralt her, er måske i virkeligheden, og det man kan indbefale under hver digital dannelse, eller det, at nogle børn har en digital hverdag, og andre børn har måske mindre udstrækning end digital hverdag. Det er præcis det forhold, som man også i dagtilbudene selvfølgelig skal forholde sig til, og bruge på forskellige vis. Så er der sprog og kommunikation, eller man kunne forestille sig, at det der kommer til at hedde kommunikation og sprog. Altså det, at der præcis er, selvfølgelig er der fokus på den sproglige udvikling, men det at arbejde med en fællesskabstanke betyder, at kommunikation er helt afgørende. Det kan være den sproglige kommunikation, det kan være den kommunikation, man har med kroppen og de relationer, man kan på forskellige vis arbejde med gennem det og være sammen med andre og lytte til, selv fortælle og på alle mulige måder, er det afgørende selvfølgelig for udviklingen af de relationelle forhold, som er så betydningsfulde for alle børn og også børn i udsatte positioner. Der er en anden side personlig udvikling, hvor man der kommer til at få en forståelse og kende sine egne grænser og relationstanker, og det er opnået. Gå på, tur lave fejl, lære også fastholde koncentration i forskellige typer aktiviteter og lege af det her. Der er de sociale kompetencer, de relationelle kompetencer, deltagelse, at man får forståelse for de roller, man nu har, når man leger, når man bygger ud, eller krop og bevægelse, som selvfølgelig både er en forståelse af kroppen, som fysiske størrelser, sanser og motorik, men også det, at børnene får et essentielt forhold til sin egen krop, og i hele taget bruger kroppen, når man udforsker omverdenen og leger sammen. Så det er noget af det arbejde, der pågår inden for de her læreplanstemaer i øjeblikket. Og det så kommer til at måle ud med, ud over en beskrivelse af læreplanstemaet, men så vil også være nogle en til to overordnede retningslinjer for, hvordan man igennem det her arbejde med læreplanstemaet kan undersøge udviklingen af læringsmiljøet. Og der vil være nogle tværgående perspektiver i forhold til, hvordan kan man så arbejde med læreplanstemaet på tværs. En af de ting, som evalueringen også understreger, som jeg sagde indledningsvis, er, at det egentlig kan være sådan nogle steder, at læreplanstemaet bliver set meget isoleret, og nogle fylder mere end andre. I stedet for at fastholde det brede læringsperspektiv, så er det også vores ambition at tegne nogle perspektiver nærmere på tværs af læreplanstemaerne. Ikke som nogen, der er hierarkisk over dem for enkelte temaer, men have begge perspektiver ind. Det er vigtigt at fastholde et bredt læringsbegreb. Det er vigtigt at sige, at det her spørgsmål om, at det skal bruges i en pædagogisk afklaring til at fremme refleksion, udvikling af læringsmiljøet. Så det er et redskab for det pædagogiske personale og ledere. Og så er der også en opgave forbundet med at kvalificere evalueringen her i bred forstand. Altså den evaluering, der har betydning for børnens udvikling, det er den, der udvikles ude hos jer, af jer. Så det er ikke et spørgsmål at se evalueringen som noget, der kommer udefra, men evalueringen til de mange folk i form af fortællinger, billeder osv. Men hvordan kan man arbejde med det, således at man faktisk får noget viden op omkring, hvordan aktiviteter har undersøget børn, og hvordan man som pædagogisk personale og ledere kan forsøge at udvikle det fremadrettet. Det er den type af perspektiv på selve evalueringen, som man har her. Så det er sådan en tour de force igennem arbejdet, som det ser ud indtil videre, og som I nu får mulighed for i respektive workshops at give nogle input i forhold til. Men igen fastholde perspektivet på, at det her forsøg på at lave et redskab, som I kan bruge ved jeres daglige pædagogiske praksis. Det er et forsøg på ikke at bryde med den dagtilbuds pædagogiske tradition, som vi står på, men at fastholde den og kvalificere den, og det er ikke et spørgsmål om at sætte mål for det enkelte barns lande, men at fokus på læringsmiljøet. Det synes jeg er de tre vigtigste forhold omkring arbejdet, og så håber jeg meget, at vi lige er det her, så vi sidder i en spørgsmål. Tak for det. Tak.